Her er Carsten Elliot. Carsten, han går og døjer lidt med ensomhed. Og når man ikke har nogen venner, ja, så er det en god idé at få en besøgsven. Men det ene ulige møde, ja, det er ikke nok for Carsten. Så derfor er Carsten uanmeldt taget hjem for at besøge ham. Og så måske også lige låne DVD. Jeg kan jo få fjernet de her mor og unger, ikke? Hold jer fjernet, jo, fordi hvis der selv... Jo, hvis de kommer til at nøse på mig, så er løb kørt for mig. Så er over for mig. Det ville være rart, hvis I lige gad at gå. Hvad skete? Hvor var man stavet til dødsdom? Hvor var man stavet til dødsdom? Nej, det ved jeg. Det er hiv. Hiv. Er det det nye? Rigtigt. Det er en hård farvel for os begge to, tror jeg. Ved du hvad? Hvordan det er det, jeg kan love? Det er rigtigt. Det er immunforsvar. Det er simpelthen immunforsvar. Det vender sig imod mig. Og det er sådan, det starter. Det starter sådan med, at immunforsvar, det vender sig imod en. Halli, hallo. Der er nogen, der er travlt med at blive tyk her, hva'? Og så med de unger af dine. Du er travlt med at skride i sving, inden du fyldte 40. Hvad fanden så? Hvem skal passe på dem? Prøv at høre, Carsten. Det er meget fint, at du bekymrer dig om mit helbred, men hvis du endda havde HIV, så kan man godt leve et godt og langt liv med det. Altså... Ikke i de fattige lande. Der dør de som fluer. Nej, men hvad har det med... De dør som fluer. Og ved du hvad? Så ligger de bare der med der tynde ben og der tykke maver og fluer rundt om i mund. Og dør af HIV. Det gør de. Det så får de ulandsmos. Det er det eneste, de får at spise. Prøv at tænke over. Nej, men Carsten... der dør de som fluer. Det er sådan en star. Gør du? Jeg ved, hvad jeg behøver. Du ved, at du kan tage. Stole på mig altid, både nat og dag. Der kommer lige noget andet med noget spil og noget. Den jeg elsker, den jeg elsker, elsker jeg. Jeg er ikke færdig med at synge for dit regn. Bau. Okay, så, nu går for... Er du okay, elsker dig? Du skal fandme ikke genere mine børn, Carsten. Det der, det gider jeg ikke. Jeg ved godt, hvad det er, du bekymrer dig sådan om, så... Det tror jeg ikke, du bekymrer om, du smutter. Nej, det er fordi, at alt for sent at bruge kondom, og det er for sent, bedre ven. Det er inde i mig. Det er for sent for mig. Om det så er aber, eller det er en advokat, der giver det til mig. Og hvis det er advokat, så gør han trisse, om han ikke går frem mig til sidst. Den forbander mexikaner. Hold nu kæft. Er det Philadelphia, vi er med i nu? Altså, hold, det her, det er ikke nogen film, Carsten. Det er mit hus. Du går hjem. Det er det, jeg kan låne. Bare lige en enkelt DVD, ja. Bare lige en enkelt. Hvorfor gør jeg det her? Okay, og hvorfor en... Hvad herren så have? Batman. Det skal være den med guldfunkel. Ikke den, hvor altså, han blev skåret i hovedet, fordi den er lige en tand for ulækker for mig. Ja. Og har vi så en aftale om, at du smutter nu? Ja. Og så er jeg fri for de her ting, ikke? Carsten. Ved du hvad? Ved du hvad, jeg har hørt om? Der er lige sådan en mirakuløs 1%, der er immun overfor dig. Det har jeg først hørt om. Ej, det var da godt nok heldig, hva'? Ved du hvad, Carsten? Du må have, ikke? Du må fandme have.